TV-avisen. God aften. F-16-fly til Irak og nedskæring i ulandsbistand. Regeringen har i denne uge skåret ned på ulandsbistanden for at sende F-16-fly til Syrien. På grund af situationen i Mellemøsten flygter flere og flere familier fra deres hjem. Over 3 millioner mennesker i Syrien er blevet tvunget fra hus og hjem. Spørgsmålet er, hvad vi i Danmark skal gøre ved det. DF mener, at vi skal hjælpe i nærområderne, frem for at bruge penge på flygtninge herhjemme. Der er ca. 132.000 flygtninge i Danmark, og vi bruger 1,14 milliarder kroner om året på dem. Dette tal stiger og vil koste 250 millioner mere i 2015, sammenlignet med 2014. Regeringen mener, at forslaget er useriøst, da de vil have et seriøst bud på, hvordan pengene skal fordeles. Vi har snakket med Sten Bundgaard, socialdemokrat i Randers Byråd, og hvordan de prioriterer. Det er jo lidt det der med, når man ikke har en flertalsregering, så er det jo det der med, at man skal have tingene til noget sammen. Og man skal tælle til et vis antal medlemmer for at få et flertal. Ja. Og her kan vi jo så sige på den ene side, jamen der har vi måske Enhedslisten, ikke? Og på den anden side har vi de radikale, ikke? Og så har vi Socialdemokratiet og SF indomkring. Og når sådan 4 partier, i hvert fald i den her finanslov, skal være enige, så bliver der givet, og så bliver der taget. Og da man skal bruge nogle penge til at ændre måske lidt mere på velfærden et andet sted, jamen så er man måske nødt til at tage pengene, eller så er man nødt til at tage pengene fra et andet sted. Ja. Fordi den eneste måde, man kan få penge på, det er jo sådan set ved at opkræve skatter. Så kan man selvfølgelig sætte skatterne op, men det er folk jo heller ikke glade ved, vel? Nej. Og så det er lidt omfordelingspolitik omkring velfærdsydelser, hvis man kan sige det på den måde. Så dig og dine, hvad skal man sige, sådan lokale partifæller har sådan på en måde indfundet sig med, at vi er nødt til at gå på kompromis, og måske ikke følge den socialdemokratiske politik, måske sådan helt Og det kan man aldrig, når man sidder i en mindretalsregering. Jeg er Palle Andersen med i studiet. Og Palle, hvad mener du om det, Sten siger? Altså, ja, som Sten jo også siger, så lige nu der er de jo en mindretalsregering, som har medført, at de i nogle tilfælde er nødt til at have en mere højreorienteret politik. Så altså, for at få mandaterne der. Og det er jo nok en af grundene til, at de har valgt ressourcefordelingen på den her måde. Med ulandsbistanden og kontra de her F-16 fly. Men altså, det er jo et holdningsspørgsmål, hvordan man mener, at penge de skal prioriteres. Vise ord for Palle. Kør videre ud til vejret. Danmark har i større grad problemer med at integrere indvandrere ordentligt. I større byer som Aarhus, København og Odense lever indvandrere i deres egne ghettoer og lever næsten isoleret liv, hvor der er sociale relationer for langt de fleste er nogen fra samme land eller nogen som også er indvandrere. I Randers, Danmarks 6. største by, er problemer dog ikke så store, mener socialdemokraten Sten Bundgaard. Han pointerer især, at kvinderne især er en vigtig del af at få integreret. Alle sammen kan sige, at den allervigtigste del er sproget. Ja. Sproget er alfa og omega i al integration. Fordi hvis man ikke kan det sprog, som man i det land, det kan jo være lige meget Danmark, som det kan være Sverige og andre, så bliver man ikke integreret på lige vilkår. Fordi det, der bliver hele tiden barrieren, det er, at man ikke kan sproget. Og det er noget af det, som folk, altså også alle menige folk siger, jamen når de kommer herop, så skal de altså kan sproget. Og det vil jeg give fuldstændig ret i. Det er det aller vigtigste. Og derfor satser man jo også mange gange på, at de skal lære sproget. Det er en anden situation med flygtninge, for vi ved aldrig, om flygtninge bliver. Men jeg synes, noget af det værste, man kan, det er at bruge dem ind i flygtningelejre, som det jo næsten er, det er det jo ikke, men alligevel, og de ikke må gøre noget. Ja. Derfor har der også kommet nogle tiltag om, at man skal sætte noget uddannelse i gang. Ja. Og det kan man jo godt gøre, man kan også sætte noget engelsk i gang, altså selvom man nu ikke ved, om de bliver i Danmark, jamen det er de der engelsk og måske dansk, det gør jo, at de også bliver bedre rustet, måske også hvis de kommer hjem igen, at de kan noget sprog, og de har lært noget. Så jeg tror, uddannelse er noget af det, der er allervigtigst at integrere folk med. Sige, at vi har både været heldige og dygtige i Randers i nogle sammenhænge, fordi vi ikke har haft de der store ghetto-problemer, som man også har andre steder. Vi har Nordbyen, som jo er det sted, hvor der er flest indvandrere, hvis man kan sige, hvem det er. Og jeg kan huske, der var på det tidspunkt, var der en tv-udsendelse, og det var den, jeg jo fungerede på Mester. Der havde vi TV2 ude og filme i Nordbyen, og så siger de, hvis det er en ghetto,
Så ved vi ikke, hvad der er. Vi kan ikke køre i Aarhus alene. Det skal være politi og beskyttelse med, hvis vi kører der. Så det her, det er jo ingenting. Altså. Nej. Men det, vi har gjort meget, det er nemlig netop, at vi har tænkt meget på det her uddannelse, at man skal få folk i uddannelse. Vi har også prøvet at komme ind til kvinderne, fordi kvinderne er en anden gruppe af flygtninge, hvor de mange gange sidder hjemme, og det er mændene, der sådan ligesom styrer tingene her. Og der har vi lavet det, der hedder noget for bydelsmøder, altså hvor det er kvinderne, der kommer ud og får en uddannelse og får nogle input. Fordi ellers så bliver de, fordi vi kan jo sige, at kulturen er forskellige.